Godmorgen alle sammen og velkommen til endnu en video her fra Hawaii. Det vi skal i dag, det er noget jeg har set frem til de sidste par uger. Vi skal på den vildeste bådtur vi nok nogensinde har været på. Palo kan have fundet en eller anden fuldstændig vanvittig båd, hvor der er vandrutsjebaner, der er vipper man kan springe ud fra op på dækket af broen, og det er fuldstændig vildt det der. Og der er alkohol ombord, venner. Det skal vi lige snakke om, man skal ikke drikke når man skal bade. Der er noget der i forhold til sikkerheden. Men lad os tage den en gang i aften, når vi er tilbage. Det er USA, de er ligeglade. Klokken er 7 om morgenen lige nu, og vi skal simpelthen hen på båden. Jeg glæder mig til at se svinet. Jeg har slet ikke fået strukket ud i AB. Og der er morgenmad ombord på båden. Ja tak. Vi skal bare afsted, og det er nu. Og gæt lige hvad check-in time er, venner. Ja, yeah, vi skulle så have været der 6:30. Men altså klokken er 7:05 nu. Lille båd. Kæmpe båden. Fattigmandsbåd. Rigmandsbåd. Hvad er det for en monster, du har fundet? Det ligner hurtigfærgen mellem Aarhus og Odden, det der. Hallo guys, det er Red Langer. Hvad foregår der nu? Ja, jeg tror også først lige, vi skulle se med den her båd her. Vi skal jo bare rundt omkring her, og så skal vi ind og have nogle billetter. Det er også ret vildt, hvad der er sket her de sidste par dage, fordi Palo han er blevet et helt nyt menneske. Han har virkelig foretaget en livsstilsændring. Han er blevet sød mod andre nu. De to venlige mennesker foran, de spurgte, om vi havde et par ekstra masker. Og uden at tøve, så siger jeg selvfølgelig bare, ja, selvfølgelig har vi da det. I kan da få den lige her, I skal ikke betale noget for den normalt. Hvis der i går, så vil jeg enten have sagt nej, eller så skulle de have givet en tur på mask. Det er smukt. Det er det, som det skal være. Jeg har max optur på. Nej, hvor har jeg glædet mig til det her. Det er jo næsten ligesom dem, der første gang gik ombord på Titanic. De skulle da ikke ud og hoppe fra vipper og så til Valerup. Det endte, men de gjorde alligevel faktisk. Jeg tør da ikke have min kasket på sådan noget. Jeg skal da virkelig have spændt det godt og grundigt fast. Nej, så kan man kigge ned på pøbelen, der sidder på de andre små både. Hvor I søde. No. Have a good trip. Is the breakfast okay? Wow, okay. Luskud. Then I love it. Wow. Og nu sagde du, hvordan du har blevet et godt menneske, ja. Men 1, 2, har du taget 3. 2, Romme? Har du taget 2? Nej, man må jo gerne snuppe, fordi jeg tror at faktisk, der var en ekstra dernede. De har taget en ekstra med, fordi I godt vidste, at jeg kom 2 stykker kage. Ej, hvor det der. Det er svineri. Tænk, hvis der nu står en dernede. Du bliver nødt til at gå ned med den ekstra, du har taget, og så give den tilbage. Okay, jeg snupper bare lige frugten, og så lader vi kagen tilbage. Vi er gode mennesker. Jeg kan ikke forstå, hvorfor satan der ikke kom brugt den her. Nej, jeg har fået meget frugt i. Det var da heldigt. Vel ved, Momme. Anyone here like snorkeling? Anybody? Hopefully a few of you. And it's a lot of fun. Being underwater is a lot different than snorkeling. It's got growing gills and all that kind of stuff. It's an additional charge. Velkommen til Molo Bitty-krateret nu. Vi har fået vaskerne på, og så er bare klar til at hoppe i vandet og hoppe ud og snorkle. Det eneste problem det er bare, at der lige er kommet en gigantisk sky. Ah, men altså, det bliver koldt for øje. Det er virkelig koldt der faktisk. Åh, du har ret det der. Men venner, vi skal i vandet. Der er gerne far ned og få varmen ned og give den noget gas i vandet. Vi går til Zuba. De er ikke så startalige, de der snubermasker. Vi er kommet op fra vandet igen, venner, og tjek lige, hvad der er kommet frem. Solen, og det var virkelig, virkelig et fedt sted at snorkle. Der var så mange farverige fisk. Det er det fedeste sted, vi har været ude at snorkle i rigtig lang tid. Jeg kan i hvert fald ikke huske, hvornår vi sidst har været ude at snorkle så fedt sted. Hvornår har vi overhovedet været ude at snorkle sidst, B? Jeg kan virkelig ikke huske det. Nej, præcis. Det er det fedeste sted i lang tid, men også i og med, det er det eneste sted, vi har snorklet i lang tid. Ah, okay, det var faktisk bedre, end da vi var på Oahu, der på mommas fødselsdag, hvor vi også var ude at snorkle. Nej, der så man ikke lige frem til mig. Et lille fun fact, det er også, at Hawaii's nationalfisk, den hedder Kubulubukakakamaburia. Den fisk, den går også under navnet triggerfish. Det er den fisk, der bider folk. Og det er den, Maja Palke er så bange for. Det er faktisk vores hadefisk, der er Hawaii's nationalfisk. De har valgt en ond fisk som nationalfisk. Jeg ved helt ærligt godt, hvorfor de har valgt en ond fisk som deres nationalfisk. Det er fordi, de er meget fremmedfjendske. Det har jeg i hvert fald læst på nettet. Lille fun fact, det er faktisk... Nej, ikke flere. Det er fordi, venner, mor, han har taget det klip 10 gange. I skal lige prøve at høre det næsten. Et lille fun fact, det er faktisk, at Hawaii nationalfisk, den hedder Humununu. Humunubop. Ja. Humununu nummer namakakave karakarkamaburia. Namakakave. Jamen, det er også et langt ord. Jamen, det er det. So about that time, we're gonna open up the big jump, the big slide. Nu er der vandret tilbage en tid.
Men Pelukan har en lille smule ret i det med, at de er fremmedfjendske. Fordi det var sådan, at for cirka 100 år siden, der var Hawaii faktisk deres eget land. Og så kom amerikanerne bare og tog det. Og Hawaii, de kunne ligesom ikke stille noget op mod USA. Så nu er Hawaii blevet en del af USA. Så det er derfor, de er lidt træt af det. Ja, i hvert fald hvad vi har læst. Men de er mega fængt stadigvæk alle sammen. Han føler den, ham derovre. En luksgud. Ja. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Jeg er blevet godt med. Det så rigtig godt ud. Det var derfor, jeg også roste ham, venner. Wow, han var god, ham der. Jeg er lidt langt med. Ja, nu er det vip. Og se, hvor heldig jeg er, venner. Jeg har fået sådan en her ham op på båden, han kaster lige en ned til mig. Det er sådan en stor plads, har jeg aldrig set før. Nej. Hold da, kælder der en lukke. Pisse i en rum. Legendarisk. Det er den gode pæle af. Blandt med den her. Så blev det solcremeside. Klokken har akkurat ramt 9.30, og der er et UV på 3, som om jeg tænkte, nu må jeg hellere lige smøre 3-4 lag. Husk også ned under fødderne, ven, så du er dækket på hele kroppen. Vi købte den her for 3 dage siden, lad mig lige mærke, hvad den vejer. Hold op, den fløj op. Der er ikke meget tilbage. Det er ligesom en synkekrop. Vil du smage min røg? Nej, det gør jeg ikke. Vi er nødt til at bruge solcreme. Og vigtigt, hvis I ligesom skal ud og rejse til et varmt sted, og I ikke har været på ferie i et års tid, så begynd allerede at smøre ind 4-5 dage inden, så det virkelig får lov til at sætte sig i huden. Mamma, han gjorde det engang 3 uger inden. Lad nu være. Sådan der. Så har jeg fået solcreme på. Hvis der er nogen af jer, der gerne vil komme lige og smøre det ud på mig, så kom glad, så skriv lige i kommentarfeltet, eller skriv til mig privat, at jeg gerne kommer og smøre solcreme på ryggen af dig. Vi er lige sejlet videre til næste spot, som simpelthen hedder Turtle Town. Skildpaddebyen. Hedder den Turtle Town? Åbenbart. Det hørte jeg slet ikke. Palo, han har siddet og sovet hele vejen. Men i hvert fald, venner, vi skal ud og svømme igen, og så har vi lige fået det fedeste at vide. Efter det her, venner, der kommer pulled pork sandwich. Ej, for bliver det lækkert. Der skal klemmes 7 stykker ned. Derudover så overvej også lige de villaer, der ligger herinde bagved. De hytter der, de koster jo 10-20 millioner eller sådan noget. Dollar. Mamma, vi skal bare i vandet. Vi skal ned til skildpadden. Yes. Hvorfor de kalder det Turtle Town? Hvorfor? De lå over det hele på bunden og sov. Jamen jeg så det godt. Nej. Kan du ikke se, jeg er helt våd? Nå ja, okay. Der var mega mange. Det var der faktisk. Det var faktisk, de var kæmpestore. Jeg kan dufte maden. Jamen jeg skal bare have en burger nu. Velkommen ombord igen. Du kan ikke virkelig glemme noget, det vil jeg bare lige sige til dig. Hvorfor jeg var der med derude? Nej, det tror jeg ikke. Jamen det er et virvar herinde, venner. Hot or mild burger. Nice one. Det her. Det er det bedste nogensinde. Pludselig forstår jeg godt, mom, hvorfor vi har givet 1000 kroner per billet for det her. Yeah. Det er ikke meget svømning, jeg har fået ud af det, men altså, jeg får eddermame med god mad. Pulled pork burger på en bådtur, venner. Og det er endda noget, de står og laver frist dernede. Det er ikke bare sådan et eller andet, de er... Ah, okay. Det ved jeg ikke, men det ser meget lækkert ud. Du kan få væsentligt ringere pulled pork burger end det her. De smager legendarisk. Jeg har allerede fået en enkelt, venner. Andre folk, de sidder virkelig omåløs. Og det er de virkelig bare. De kan ikke forstå, at man kan have så meget mad. Det er jo ikke normalt, det der. Jeg elsker det. Jeg kan spise så meget. Wow, man. Thank you. Thanks, buddy. Det er den vildeste bådtur nogensinde, det her. Man kan godt mærke, at man er kommet til USA. Der er stil over det. Det er hjemmelavede cookies. Og... Thank you. Bye-bye. See us again sometime. We will do that. Yeah. All cool now. Thanks, buddy. Stop. Så er vi ude, vi skal have noget kulde på, alt det er godt. Vi ruller vinduerne ned, fordi vi er sådan to ungkarl, der bare kører rundt i et lækkert svin af en bil at være.
Nu vil jeg faktisk sige, at det bliver en smule vildt. Måske noget af det vildeste, vi nogensinde har prøvet. Vi er nemlig lige kørt ud på en ananasgård, kan man vist godt kalde det. Det er her, de simpelthen gror ananaser og sender dem til Danmark. Og vi skal simpelthen på en ananastur, hvor man får lov at se, hvordan ananaserne gror, og hvordan de bliver pakket, og hvordan de så bliver sendt afsted til Danmark. Det kommer til at tage 1,5 time, venner, og per person kostede det 500 kroner. Med i prisen er altså også inkluderet en enkelt ananas per person. Så gavmilde de er. Det er da helt vildt, de har råd til at smide sådan en ananas, som de lige har groet til en enkelt krone ud i baghaven med oven i prisen. Når man har en helt ananasfarm, hvordan kan man så i den hede hule savlen, der så får sig til kun at give en enkelt ekstra med? Altså én ananas giver de noget, det jeg fatter det. Giv da alle sådan en kast der med, det koster den ikke noget som helst. Og så får en 50 oveni, så kan du købe en ananaspose til din ananas. Hvem gider det? Man vil da ikke bære en ananas på ryggen. Hvad har de mere skøre ting? Ja ja, et krus kunne de også finde på at lave. Og så har vi nogle magneter, vi har en ananas hat, vi har en ananas et eller andet halløjse, vi har et ananas håndklæde, så har vi en kop, vi har en nøglering med ananas. De formår godt nok også at presse citronen med hensyn til, hvor meget man lige kan lave med ananas. Nej, ikke igen. Ananas vodka, ananas gin, ananas whisky, ananas kort, ananas lys, ananas læbpomade, ananas salt. Ærligt, nu stopper det. De vil tjene så mange penge. Ærligt, de er kun ud på én ting, og det er at rippe folk fra kontanter. Du kan da bare lade være med at købe noget. Jeg kunne den hede hule satan ikke finde på at købe noget som helst. Men så river de da heller ikke dine penge. Det var entrébilletten i sig selv, den er dyr nok. 500-600 kroner, så burde jeg faktisk mene, at jeg godt kunne få en af alle de ting, der er inde med hjem. Må man presse mig til at tage med. Og han synes allerede nu også, at vi skal til at give drikke penge. Det jeg faktisk håber på, om det er, at solen den forsvinder her fra Hawaii, så de ikke kan gro deres ananaser. Hvad der foregår? Hvad? Du kan da ikke begynde at lave sådan en ananas-komplot allerede nu. De har da ikke gjort dig noget. Hvorfor er det helt seriøst? Jeg allerede efter dem. Jeg ved det ikke. Ready, buddy? Ready? Nice. Okay, go inside. You guys can look inside. There's some water in the cooler for Thank you guys. Thank you. Nice. Så er vi klar, mamme. Ananas-bussen. Are we ready? Are we ready? Are we ready? You tell me you guys ready. Yeah. Det er en sød guide, vi har fået. Han er meget smilende, der helt den. Kan jeg sige et, buddy? Det der, det er de solbriller, jeg har mistet. Ja, jeg har lyst til at sige dem. Jeg har mistet sådan en par sol. Eller... Han tror, Carl. Jeg afleverer ham lige tilbage. De vil gerne have den. We're still waiting on two more guys. The Maui Gold, I think it's the best pineapple in the world. 20s. Utroligt, venner. Der var to, der slet ikke dukkede op, så vi har lige kørt med på vej ud herfra. Der kommer der så en bil kørende, og de ruller op på siden af os, så er det udenbart dem, der kommer, og så spørger vores tourguide så, skal vi vente på dem, eller skal vi bare køre? Og så lige det, jeg begynder at sige, nej, kør nu bare, så begynder alle at råbe, ja, selvfølgelig skal vi vente. Er du ikke blevet hyldende menneske, eller hvad? Jo, altså jeg råbte, ja, selvfølgelig skal vi samle dem op, og så alle andre råbte nej, og så råbte jeg så, at de andre, er I dårlige mennesker, eller hvad? Guys, we're is highly miley, much smaller here now, over here. But as the plant is dying, the most fertilizer in the tank are the pesticides. Wow. Ej, hvor man skal ikke gå ind i planterne. Du skal ikke træde på noget. Nej, de her de blev groet for en måned siden eller sådan noget. This is not a plant, sits on. Det er virkelig bare ananasmanden, det der. Han sagde, at man kan bare gro en ananas ved at tage toppen og putte i jorden. Så har jeg lige plantet en ananas. Er det en golfbold, mamme? Det er der sgu nogen, der spiller golf. Det var da utroligt. Ja, ja. Jamen, lad den der dække der. Utroligt. Hvem fanden skulle stå og klappe til golfbold det her? Så står man bare. Og så går der altså 18 måneder, hvorfra sådan en lille top her bliver til en kæmpe ananas, der er klar til at spise. Tænk lige over det, næste gang I skal have en ananas derhjemme. 18 måneder har det taget at gro den. Hvorfor du stjæler mine facts? Hallo? Det er da ikke din facts, det har jeg lige stået fået at vide. Hallo? Så kommer brug for dig, sgu med kniven. Alright. Thank you. Vi har så fået at vide, at vi ikke smager den endnu. Men nu kommer jeg lige til at smage den før alle andre. Jeg var også lige glad. Jeg vidste, hvad jeg skulle være. Var den god? Ja, det var den. Den smager ligesom dem, vi får i Afrika. De er bare så meget mere søde her. Der er masser af smag i. Det smager af ananas, skal man sige. De er så søde, at de ikke fatter det, venner. Og grunden til, at de også er så søde, det er altså, at de bliver plukket lige et par dage, inden de skal spises. Modsat dem i Danmark og resten af Europa. De skal jo ligesom fragtes til Europa. Og derfor bliver de så plukket 3 uger, inden de er helt done. Men altså, så lægger de jo en eller anden last og får ikke noget sollys. Og så kommer der bare ikke så meget sukker ned i det, eller hvad man nogle gange siger.
han har også lige sagt, at der løber grise rundt ude på marken og spiser ananaserne. Og så jager de simpelthen grisene, og de må gerne skyde dem, hvis det er. Og det er helt skørt. Men nu skal vi ind og se, hvordan de bliver pakket, inden de skal sendes afsted. Efter ananaserne er blevet plukket, bliver de smidt ned i det her vandløb her, hvor de simpelthen bliver skyllet, men hvor man også kan se, at de dårlige ananaser falder til bunden. Derefter kører de videre på samlebåndet, hvor de får et eller andet voks på sig. Altså, jeg forstod det ikke helt, men der stod alle mulige tønder, som så virkelig farlige ud. Og faktisk fortalte vores guide også, at ananaserne bliver spraymalet med gul farve, fordi de normalt ser lidt mere grønne ud, og der ikke er nogen, der gider at købe grøn frugt. Man vil gerne købe gule ananaser, så de får altså make-up på, inden de rører ud i butikkerne, så de ser mere gule ud, end de egentlig er. Det vidste jeg heller ikke i forvejen. Man lærer noget nyt, når man er på ananastur. Og til sidst kører de simpelthen en tur ind i hallen, hvor de bliver pakket og er klar til at blive sendt afsted. So if you guys are going home tomorrow or whatever, to styks, venner. Og de er så skide sunde. Jeg bliver så sund. Okay. Det her det giver sgu flashback til, når jeg går hjem i Danmark og lige har været hos den bedste vinhandler i hele Danmark, Sigurd Müller. Så kommer jeg også gående med to store i begge hænder. 12 flasker i alt, 6 i hver hånd. Thanks, buddy. Altså, hvor man kommer ind og se pizzaen. 150 kroner for den her. Nu når man er på Hawaii og lige har været på ananastur, så er der vist ikke andet, man kan få til aftensmad end... Okay, den er lidt varm, den her. End... Hawaii-pizza. Jeg sagde bare målløs over den pris. Det er fuldstændig sindssygt, venner. Men prøv lige at se her. Her er de to anden sorterings ananaser, som vi simpelthen fik med. Og jeg overvejer lige, jeg har været inde og søge på nettet, hvad det koster for at få sendt sådan to ananaser ind til fastlandet. 400 kroner koster det, venner, for to ananas. 400 kroner, og han siger 20% af deres salg, det går derind til. 200 kroner stykke for sådan en bitte bas her. Aldrig i livet, om jeg kunne finde på at købe det. Undervejs i turen, så fandt vi ud af, at den her ananas her, den er måske lige lidt mere eksklusiv end som så. Dem vi får hjem i Danmark, de kommer åbenbart mest fra sådan noget Mexico, Costa Rica, Afrika. Hvorimod dem her, der bliver groet på Hawaii, det er faktisk også mest bare her på Hawaii, de spiser dem. Så må jeg også indrømme at sige, venner, at jeg var skuffet over dagens tur. Jeg havde troet, du var mere spændende med ham der. Han snakkede bare løs, og det var ikke særlig spændende, og vi fik heller ikke lov til at spise særlig meget ananas. Og hvis I bare gerne vil prøve at smage de her ananas her, så tag lige og skriv til os, fordi vi har faktisk adressen på stedet. Og så kan I bare selv køre det op og plukke dem, så sparer I 1000 kroner. Det er meget nemmere, så bare lige skriv til os, hvis I gerne vil have adressen. Jeg synes, det var meget sjovt at se, hvordan de groede og kom ud og se marken og sådan noget. Men det var ikke sådan en kæmpe fabrik, som jeg troede. Jeg troede bare, de blev høvlet igennem de der ananaser. Altså. Det var sådan et lille sted åbenbart, men det var fint nok at se. Lidt dyrt. Ej, det var da kedeligt, det sagde du også selv i bussen. De her ananas, der på den her pizza, tror du, det er fra Maui Gold Pineapple? Det kunne det jo faktisk godt være. Hvad vil jeg smage lige? Altså, ej, det er det ikke. Glem ikke at smide et kæmpe stort like og subscribe, hvis I endnu ikke har gjort det, så vi snart kan ramme de 100k. Det kunne være helt genialt, venner. Og hvor mange kan lige sige, at de har spist en Hawaii-pizza på Hawaii. Vi ses bare i vores næste video. Adi, adi, adios! Fuck ananas, nu gider jeg ikke høre mere om ananas, mand.